The Thor, eller Oddvils, som det hedder på polsk, er navnet på en polsk krimiserie, der kan ses på HBO Max. Og serien handler om, at vi har den her kriminalbetjent, som hedder Xavier. Jeg håber, jeg siger det rigtigt. Jeg synes også, det gik meget godt med det der polske, lige der med titlen. Oddvils. The Thor betyder jo lige... Optøning. Optøning eller sådan noget, ikke? Ja, det får vi også etableret ret godt i... THAW, ikke Thor, som i... Ikke ligesom Guden Thor, nej. Men vi får en ganske fin introsekvens, hvor det her optøning ligesom også kommer i spil. Og det lykkes egentlig ganske godt. Så kommer vi til handlingen i serien, hvor vi følger kriminalassistent Xavier. Udtaler jeg det lige så godt? Ja, det ved jeg ikke. Xavier... Mit polske, det er lidt rusten, vil jeg sige. Jeg prøver, men handlingen er i hvert fald, at hun er kriminalassistent. Hun får til opgave at opklare den her forbrydelse. En kvinde findes myrdet omkring en sø, og... vi finder hurtigt ud af, at hun lige har født et barn, og det her barn er så forsvundet. Så handlingen bliver ligesom sideløbende med at opklare det her mor, og så finde ud af, hvad der er sket med det her barn, som er væk. Mm. Og jeg skal lige sige, at jeg har set de 6 afsnit, der er, og du har set et afsnit. Jeg har afsnit. Set det første. Ja. Og hvad skal jeg sige? Jeg var ikke super imponeret. Nej. Lad mig starte med, det her, det er jo, hvis man er til Nordic Noir, og den her, selvom den er polsk, så er der rigtig... Altså, den har alle Nordic Noir-klichéerne. Det må man sige. Det er meget mørkt og dystert, og jeg tænkte mange gange i nogle scener, hvad ville der være sket, hvis de bare havde puttet en lampe med i det her billede, ikke? Så der havde bare været en lille smule mere lys. Ja. Men det er meget gråt og trist alt sammen. Det. Og så har vi den her kvindelige hovedkarakter, som skal opklare mordet, som... Altså, jeg lige vil sige, overspiller det mutte. Fordi hun er simpelthen så mut hele tiden. Ikke? Hun har 3 udtryk, som i hun lidt bekymret, så er hun vred, og så er hun frustreret. Ja, fullblown depressiv. og det er fuldstændig rigtigt. Jeg skulle lige til at sige i forhold til stemningen. Hun er jo stemningen i den her serie. Altså, hun er simpelthen så mut og så nedtrykt. Og jeg fristes lidt til at sige, uden jeg har det helt store kendskab til Polen som film- og serieland, men det var noget, jeg godt kunne forestille mig om polske film. Nej, men der skal man ikke, fordi være for hurtigt, fordi det, der er interessant med den her, og det er jo også måske en af grundene til, at vi har taget den, Kim, det er jo, der sker rigtig meget i Polen, altså i forhold til produktion af film og serier, hvor de har en opblomstring, og nu det her HBO-serie med Netflix har også været inde og i gang med at producere rigtig mange ting i Polen, fordi selvfølgelig det er billigt at producere i, men der er også der er mange kreative kræfter, som vil noget interessant. Altså, jeg ser, der har været The Pack på HBO også, og The Woods, og så har der selvfølgelig været den store film på Netflix, 365 Day and Nights, den her erotiske, saftige film-thriller, som har været altså den mest succesfulde polske film på HBO nogensinde. Ikke? Så de har gang i rigtig meget. Ja. Og derfor er det også interessant, at de kaster sig ud i den her krimi-genre, som er meget inspireret af Nordic Noir. Ja, det må man sige. Ja. Og så er der mange elementer, når man kaster sig ud i afsnittene her, så vil man kunne spore, noget David Lynch i den, man kunne spore noget True Detective i den. Faktisk er der scener, hvis man har set Twin Peaks, og jeg ved godt, at alle serier bliver lidt sammenlignet med Twin Peaks, hvis der er en morgåde og foregår i en lille by osv. Den her foregår så i Stettin, som er en relativt stor by. Men der er altså nogle scener, som nærmest er en til en taget fra Twin Peaks. Jeg ved ikke, om det har noget at gøre med det, men David Lynch er også ret glad for polske skuespillere. Det så vi i hans film Inland Empire. Det er en helt anden historie, men du er fuldstændig ret af det. Jeg synes det. Jeg kan ikke se så meget det der linske. Og du har også kun set første afsnit. Ja, det kan så godt være, at det kommer senere. Altså for mig var der meget sådan noget forbrydelsen. Og Sarah Lund, ikke? Indover. Og jeg vil sige, at der er meget, altså der er mere stieren. Altså karakteren står og stiger på hinanden eller ude i luften, end at der er god dialog, desværre. Fordi nogle gange så er dialogen virkelig halten, ikke? Jo, okay. Jeg vil så men, sige... Men den går enormt langsomt. Ja, det gør den. Så jeg har jo så kun set første afsnit. Ja, kommer det op i tempo? Lille smule, ikke så vanvittigt meget. Jeg vil sige, at den er inde og rører ved alle klichéerne, som du sagde i starten. Hun er for pin, hun har masser af dæmoner, der er sket noget med hendes eksmand, eller
mand, er kæreste, hvad det er død, finder vi ud af, at han har måske ikke begået selvmord. Så der ligger sådan noget konspirations og lurer lige under overfladen. Handlingen, det her opklaring af mordet, bliver en af handlingerne, for der er også hele fortællingen omkring politikorpset internt, at der også virker til at være noget intriger. Så den her optøning, om man vil i metaforisk forstand, kommer sådan hele vejen igennem til at spille en stor rolle i forhold til at komme ind under overfladen på, hvad men der er. Men bliver det mere spændende? Nu, det kommer ikke til at gå hurtigere, siger du. Nej. Men bliver det mere spændende? Nej, men jeg vil sige sådan her, hvis jeg skal give serien noget kredit, så lad være med, nu har vi siddet og snakket om Lynch og forbrydelsen og så videre. Gå nu bare ind til den her og se den som en krimi. Lad være med at forvente mere. Lad være med at lægge i den mere. Så kan du godt have en ganske okay oplevelse. Men helt vildt fantastisk. Det må jeg skuffe dig med, Anne og dig derude. Det bliver det ikke. Nå, du skuffer ikke mig, fordi altså stjernemæssigt, Kim, så jeg giver den 2 stjerner. Fordi jeg må indrømme, jeg småkedede mig altså jævnt hele vejen. Jeg synes, alle scener var forudsigelige. Så, men det, der er selvfølgelig muligheden for, at den bliver bedre. Hvad giver du den? Jeg trækker den 1 stjerne op og giver den 3, fordi jeg synes, jeg er enig med dig. Det var heller ikke vildt spændende, og det bliver heller ikke meget mere spændende. Men for dig, der bare godt kan lide en god krimi, der er det helt okay.